YouTube, hvad så der? Her. Og i dag der vil jeg lige filme mit fyrværkeri. Vi starter med en pakke stjerneregnraketter med alle mulige forskellige slags raketter. 12 kuglerraketter, 1,5 ton. Mikrosmå. Det bliver fint at prøve. Jeg kan ikke se. Så har jeg købt et torpedobatteri, 300 skuds Hexfuels missilbatteri til 300 kroner. Nej, 300 kroner. 50 kroner til halv pris. Højtrykbatteri med 32 skud. Sådan fokus. 32 skud effektbatteri. Flot farverigt batteri med crackling, farvede haler og brag. Ja. Jeg gider ikke fortælle. Jeg fortæller ikke nemt, så det må de overleve. Så har vi et dybet viftebatteri. Ja, vifte. 49 skud. Så er ganske mærkeligt. Købte de her to batterier til sortiment til 100 kroner. Det hedder Havblik. Så har vi et Fatamorgana, eller jeg har et Fatamorgana på en bevar. Ja, ikke så meget som det. En stor pakke Thundershot og 2 pakker små Thundershots. Og så har jeg en ozonraket. Jeg tror det bliver med kl. 24 raket. Ja. Ganske udmærket, eller rigtig fed raket faktisk til 30 kroner. Det klager jeg ikke over. Så kom jeg til at købe 20 pakker Hexfuel, fordi de havde 20 stykker tilbage, og min far sagde, skal du købe nogle flere Hexfuel, og så var der en af de der. Så sagde han, jeg har 20 pakker, vi kan bare købe dem alle sammen. Så sagde min far, så kiggede han på mig, og så sagde jeg, hvis du betaler, og så fik jeg de her 20 pakker Hexfuel. Så alt det her har jeg betalt, men jeg fik de her 20 pakker Hexfuel. Så det var ikke meningen. Men så har vi 3 pakker Virvelvind. Ja, god Virvelvind. 2 pakker Megablitz, som er en nyhed i år. De er faktisk ikke særlig store. Meget mindre end jeg troede. Så det bliver spændende at se. Så har vi 4 pakker Crackling Balls. Det er gode til Hansen Crackling Balls. Et Hexfuel sortiment, fordi det havde jeg tænkt mig at prøve. Med 5 medium, 4 large og 45 small, mener jeg. Ja. Så har vi jeg har et stort junior sortiment med alle mulige forskellige dele. Hvad var det? 100 dele børnekrudt. Så. Men det var mit fyrværkeri på lidt YouTube. Der er for cirka 800 kroner. Vi ses YouTube. Hej hej.